Sådan her laver I den perfekte sovs til jeres medisterpølse. Jeg starter med at koge min medister med en grøntsagsbouillon. Når det lige kommer op og koge vand, skruer jeg ned for varmen og lader det småsimre i 5 minutter. Jeg fjerner alt det overskydende smuds, der ligger i toppen, og prikker nogle huller med min kødnål, så vi får noget smag ud i vandet. Jeg gemmer selve vandet fra medisterpølsen til sovsen. Jeg halverer mine kartofler, hælder salt på og koger dem i 20 minutter til de møder. Jeg steger medisterpølsen af på en pande med noget smør og noget olie til den flot gyldenbrune hele vejen rundt. Og så skal vi ellers bare i gang med sovsen. Jeg bruger smøret op, tilsætter mel og får det ristet godt af, så vi får den der nøddeagtige smag. Så begynder jeg at tilsætte vand fra medisterpølsen og bliver ved med at røre i sovsen, så der ikke kommer klumper. Når sovsen så har den konsistens, jeg gerne vil have, så tilsætter jeg sovsekulør, lidt af fedtstoffer fra min medisterpølse, fløde, ribsgelé og salt og peber, og varmer det rigtig godt igennem inden servering. Og nu er sovsen lige, som jeg gerne vil have den, og så er det bare at få det hele serveret på en tallerken. Det her, det er hvad jeg kalder krammemad på en tallerken, fuldstændig som jeg husker fra min barndom. Så hvis du kan lide den her video og gerne vil se flere nemme hverdagsretter, så husk at give mig et like og abonnere på min kanal.